Hallo! Og velkommen til, og det er Goodiebox dag i dag. Og den er en speciel Goodiebox. Det er en kort version i dag, for jeg er super spændt på at se, hvad den her den indeholder. Den er, som I kan se, er den lilla, men den fader ud til sådan lidt støvet lilla. Meget, meget spændende indpakning. Og så står der Krikri. Og så vidt jeg ved, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men så er Krikri, det er navnet på hvorfor kan jeg ikke sige det navn? Christiane Schambo Müllers mærke. Og det kan meget vel være, at hun har været med ind over december goodieboxen. Mega spændende. Skal vi ikke bare åbne? Jo, men det er Christiane Schambo Müllers mærke. Krikri. Og jeg skal kigge, hvad der er i. Vi skal åbne først. Der er noget, der dufter helt vildt dernede i. Yeah! Prøv at se. Og den er i sådan marine mørkeblå. Jeg ved, om den viser sådan på kameraet. Og det er sådan en. Sådan en her. Okay, den skal nok lige sættes ordentligt, ikke? Men I forstår ideen. Yeah! Og nu håber jeg ikke, at mit hår det bare står op med sådan en anden. Og jeg skal sidde sådan her resten af videoen. Anyway! Lad os komme videre. Det der duftede, jeg tror simpelthen, det er de her te. Ja, det er det. Og det er det er chai te. Det er chai te. Og fra mærket Harry Tea. Og det her, den er en koko chai. Og den her, den er en sweet chai. Og den her hedder tea time, og den her hedder shine. Lækker. Elsker chai te. Elsker. Jeg tror lige, jeg tager den her af. I frygt for, at mit hår det sad usædvanligt dumt. Mere end det plejer at gøre. Okay, en stor ting her. Det er en Bio Cleanser Multi Action Facial Toner. Og den er fra Estelle og Tilt Stockholm. Og det er godt nok en stor størrelse, det her. Fedt. Den dufter bare blomster. Ja tak. Ja tak, siger vi. The Body Shop. En af deres julecollections. Det er body butter i Burr Cobwell. Selv læse, hvis I nu skulle have lyst til at vide, hvad navnet I faktisk var, og jeg overhovedet ikke formåede at sige det nogenlunde rigtigt. Den dufter af slik. Den dufter af blåbærslik. Jeg har virkelig gerne vil prøve nogle af deres julecollections, men har ikke rigtig fået købt nogen, fordi der er så meget andet i december måned, så fedt. Og ja, altså deres body butter er bare generelt gode. Nu er der noget Tromborg. Og Tromborg er et meget dyrt mærke, og jeg ved ikke, hvad det er. Professional makeup. Det er lidt spejl. Skal det rasle sådan? Okay. Ja. Det minder mig om sådan noget, jeg havde, da jeg var barn. Men nu er det så bare for et dyrt mærke, Tromborg i stedet for. Jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg skal føle omkring sådan nogle her lipglosse eller læbeprodukter bare generelt, når de kommer i sådan nogle små ytter-agtige noget. Jeg synes, det er mærkeligt, fordi det er ikke noget, jeg propper med min taske, og så går og tager det på i løbet af dagen, men det kan da være det, jeg skal prøve det igen. Altså som sagt, det er kun noget, jeg har brugt som barn. Måske er det mig, måske er det ikke mig. Who knows? Anyway, min første Tromborg-ting.
Jeg vil sige min olie. Det er ikke min olie, men det her, det er en olie, jeg har brugt. Og jeg tror faktisk også, jeg har nævnt det i en af mine videoer. Godt være, den ikke har nu. Jeg tror, den ligger i min boks med produkter, som jeg har brugt op, som jeg skal lave en video omkring. Men fedt, jeg er super glad for den her, og den dufter. Jeg kan ikke dufte nu, men den dufter af slik, og bare, det er bare vildt lækkert. Så den er jeg rigtig glad for at få, og i min størrelse, så er den også praktisk at rejse med. Den anden, den er kæmpestor, den var mega tung, så det var overhovedet ikke en, man kunne med rundt. Men den her, den virker meget mere tilgængelig. Og den er, jeg kan klare den på bænken, det kan jeg virkelig. Fedt. Okay, det var ikke så mange produkter, men til gengæld var det mange gode produkter. Der er ikke nogen af de her ting, hvor jeg sidder og tænker, okay, måske lidt Trombor, lidt glossen. Men det er bare fordi, at jeg synes, det er sådan lidt... Jeg håber, jeg kan fornærme nogen ved at sige børnemakeup. Men det er ikke noget, jeg umiddelbart vil vælge selv. Alt andet vil jeg 100% kunne have valgt selv. Men den her, den er sådan lidt... Yeah. Men virkelig lækkert med alle de her ting. Jeg er meget glad for den, og jeg er også meget glad for boksen. Bare boksen. Det skal helt sikkert frem og stå et eller andet sted på en eller anden måde. Jeg skal lige finde ud af, hvordan. Så tak fordi I kiggede med, og jeg håber, at I ville videoen. I må selvfølgelig gerne smide den et like, hvis I vil det. Og hvis I har lyst til at se flere Goodiebox unboxing videoer, så må I meget gerne subscribe. Jeg laver en om måneden, og jeg gør det så hurtigt som muligt. Jeg kan få fingrene i min boks. Så tak fordi I kiggede med, og jeg håber, at vi ses igen meget snart, og rigtig god jul!